Og jeg var meget nervøs. Jeg var rigtig, rigtig nervøs. Altså, man sidder omringet af, hvad der skal være din overgang de næste 3 år. Jeg var sådan, jeg håber, jeg kommer i en tidplads. Når man starter, så er alle jo nye. Så derfor leder alle efter nye venskaber. Jeg synes, vi har nogle virkelig, virkelig dygtige lærere. Jeg kan synes, det er i Trude Folkeskolen var det kedeligste fag. Pludselig er en af de mest spændende ting. Her der bliver jeg udfordret, og det synes jeg er lidt rart, fordi så er der noget spændende nyt at lære. Jeg tror næsten, vi kan lave alt form for idræt her på skolen. Man ender med at have næsten alle slags sportsgrene. Nu hvor jeg er musik og engelsk, så er det meget, at vi skal op og spille og præsentere. Så når folk der kommer op til dig bagefter og siger, at du spillede rigtig godt i går og sådan noget, det føles rigtig fedt. Jeg ved, at der er nogen, der har valgt specifikt. Jeg vil hellere, fordi du kan få græs latin. Det er et meget bredt spænd om, hvor folk er fra. Så er der nogen fra Gentofte og nordfra, og så er der samtidig nogen fra København. Vi er meget tætte som klasse. Jeg er vild med den måde, som skolen bringer os sammen på, og måden, som vi har alle de her udvalg og klubber. Der er bare en eller anden charme over GOG, som jeg ikke rigtig kan putte ord på.